Lejemålet skal afleveres. Lejemålet skal afleveres i den stand, det er i, når man flytter ind. Lasse. Der står, det skal afleveres i den stand, som man finder det i, når man starter med at lege. Ja, det ser sgu meget godt ud. Det kan jeg jo ikke have. Der er jo skov i. Okay. Skal jeg lige vise dig en? Ja. Prøv at se her. Er du klar? Skål. Okay. Og tillykke med det nye hus. Skal du lige se den her. Der lige gardinstang. Okay. Sørg lige for, at snoren er stram. Er du klar? Sådan der. Er den helt stram? Ja. Sådan.